Jeg hedder Katrine Springborg. Jeg er 22 år gammel. Jeg har redet på landsholdet for Young Rider i 2 år. Jeg rider nu på U25 landsholdet. Jeg har 4 heste, hvor den ene af dem er på landsholdet med, og de andre er 3 unge, jeg har på vej. Mit navn er Anna Sigbrandsen, og jeg er fuldtidsrytter her på Bregnerød Gård. Jeg har været på landsholdet de sidste mange år for junior og young rider, og er nu U25-rytter og skal videre til senior. Altså U25 har de lavet for, at altså, vi ikke taber mod, når vi er færdige med U21. Jeg synes, at det ville være langt sværere, hvis ikke vi havde U25 og tage skridtet videre til senior. Fordi senior, det er meget dygtige ryttere, vi konkurrerer med meget, meget dygtige heste. Så hvis vi kommer fra U21, så har vi rigtig, rigtig svært ved at være med til de store ting. Det giver rigtig god erfaring at komme med ud på de store baner, få lov at lave nogle af de øvelser, man skal lave som seniorrytter senere hen, som man ikke laver som young rider. Jeg synes, at både junior og young, de skal da gå efter det. Det tror jeg også, de fleste gør. Der er ikke nogen, der vil ride på det niveau, og så tænker, nu stopper jeg, når jeg bliver 21 bevidst. Der er mange, der gør det, men jeg synes, de skal gå efter at ride U25 senior. Det er helt vildt sjovt at ride Grand Prix. Det er lige så sjovt, som man altid har drømt om. Det er rigtig, rigtig svært, og det kræver rigtig, rigtig hård træning og meget dedikation at tage det spring fra U21 til U25. Det kræver, at man lige sætter en periode af, hvor det er prioritet nummer 1. Frem for alt andet, fordi det er ikke særlig mange, der når derop, men det er rigtig, rigtig sjovt, så jeg vil helt sikkert gå efter at ride 25 år senior.